Så fik I lige set det gode vejr her, og udsigten man har her bag ved, her bærst i båden. Hafjell, eller Norgebåden, Stena Line, som jeg sejler med. Ja, jeg er jo så på vej til Norge, for jeg skal stå på ski, og det er det min vlog, og det er starten på det hele, og det bliver pisse fedt. Lige nu, så får jeg solen lige i øjnene. Det betyder, at jeg ikke kan se en skid. Så ja, det må være alt for den her gang, og så ses vi faktisk først, når vi er i Norge. Og det er næste klip, og det er lige nu. Så er vi sgu ved at være i det norske, ja, hvad sagde det, Oslofjord. Sgu en dejlig smuk udsigt, kan se byerne, og vi har udsigt til kaptajnens hus. Men det ser ikke ud til, at kaptajnen er derinde. Det ser ud til, at han er tilsyneladende i gang med at drikke kaffe og spise wienerbrød med sin tykke mause. Hvad siger du, far? Jeg tror også, at han drikker kaffe. Han drikker kaffe. Og får vin og basser. Og vin og basser. Det tror jeg også. Så er vi fremkommet til Hafjell. Nej, det er vi kraftedeme ikke. Vi er kommet til skrejkampen i Norge. Og vi har fået os en meget lille hytte. Uden net. Få kanaler. Dog er det med engelsk tale, så vi forstår, hvad det er, de nogenlunde siger. Og nu er det heller ikke helt umuligt at læse de engelske undertekster. Så sidder jeg og på vej seng. Fordi at i morgen skal vi op og stå på ski jo. Og der bliver filmet dag 1 ud af 5. Hvor vi så skal til Hafjell. Vi er dog i skrejkampen nu. Grunden til at vi tager til Hafjell, det er fordi der bliver storm i morgen. Og der er ikke specielt meget læ heroppe. Men i forhold til Hafjell, det er sådan lidt mere et lidt mere dækket område af træer og sådan noget. Så det blæser ikke så meget op. Og vi kender området deroppe rimelig godt. Vi har stået der meget op. Det var nok ikke en af de steder, jeg startede første gang, jeg stod på ski, tror jeg. Aner ikke, men det er i hvert fald kender området godt. Så det skal nok blive en super god tur i morgen. Og så glæder jeg mig til at vise jer, hvordan udsigten og bakkerne og områderne ser ud deroppe. Vi ses i morgen, jeg vil gå i seng. Så sov godt. Første dag på ski, og skien er smadret, og så bliver hentet af snescooter. Så det skal nok blive en god dag, kan jeg mærke. Så nu venter vi bare på snescooteren kommer, og så skal vi sgu lige have det. Så er snescooteren så kommet. Vi ses, for han lige sin ski op i. Kører lige om lidt. God tur, Søren. Skal vi se, far? Vi ses, Søren. Så er han skulle blevet leveret direkte til hospitalet i Hafjell. Det skulle nu være noget. Der kan man bare se rigtig god start her på første dag. Det bliver lidt kort for hver dag, fordi der er så mange dage fra et eller andet der. Fuck det, man. Nå, det bliver lidt kort, fordi at, der er så mange dage, og hvis der skal ligge en eller to videoer, så er det lidt meget, hvis jeg filmer alt. Men jeg synes lige, I skal se udsigten her, for jeg står på den her bakke, så det får vi lige at se. Jeg ser så udsigten, og nogle få at køre ned. Det er en rød her i Norge, Hafjell. Det er rimelig god udsigt, hvis man kigger. Så er der ham mand med fakten for OL. Ret fedt lavet egentlig. Det må have taget sin tid at lave. Men ja, sådan basic det her, det er værd at være nede i bunden nu. Så der er ret iset, det kan man ikke se her på. Men ja, der er nok lige at stoppe op en gang imellem lige at kigge ud over det flotte landskab der. Men ja, vi ses i morgen på dag 2. Det er hyggeligt. Hvad er det hyggeligste ved at stå på ski? Her at få pommes frites og kakao. Ah. Dag 2, hvor skal vi hen? Vi skal på pisterne. Skal vi på pisterne? Hvor er det hen? Er det Hafjell? Det er skægkampen. Kan du sige skægkampen, bab? Skal have kakao på toppen. Skægkampen. Det kan jeg bare ikke sige. Ja. Skikampen. Skikampen.
Det er sådan, at nu skal vi ud igen her efter frokost, og så skal vi op på snowboardbanen. Ikke fordi jeg tror, det er meget vildere deroppe eller noget. Vi skal ikke ud og hoppe eller et eller andet. Men vi skal bare lige op og se, hvem det er. Så jeg tænker, at jeg også vil filme lidt deroppe. Og ja, så ses vi, når vi er deroppe. Vi skal med liften derinde. Den kan jeg nok ikke se. Kan jeg nok godt lige se? Jeg ved det ikke. Whatever. Ses, når vi er deroppe. Så er vi oppe her på snowboardbanen sammen med Sunny Boy, min lillebror. Planen er, at jeg skal hoppe ned her. Køre ned ad den her bakke, hoppe ud over der. Sådan nogenlunde. Det bliver ikke særlig vildt høj hop, men ja, nu skal Søren så ned og filme det. Så good luck. Det må jeg sige, det var ret vildt. Nu står vi faktisk rimelig farligt sted, ja. Vi står faktisk lige der, hvor jeg hoppede ned. Det så ikke særlig vildt ud på video, men jeg må sige, at det føles som om, jeg var sådan 3 meter op i luften eller sådan noget. Men det var jeg nok ikke. Men det føles ret vildt. Det var ret sjovt, og I skal prøve det, hvis I står på ski, altså hvis I har mod på det. Det er så vigtigt også at huske, at man lander sig forover og har godt med fart på. Og så crasher jeg. Det gjorde lidt ondt i røven. Det gjorde det egentlig med vilje for ikke at køre for langt. Men det fandt jeg så ud af, at det skulle jeg ikke have gjort. Nå, det var alt for den her dag. Vi ses i morgen. Det var sådan, for et par år siden, da vi var afsted, så var vi ude og køre. Det var dog om aftenen og ikke om dagen, ligesom her. Men så havde vi snakket lidt om, at de der elle, de er godt nok store. Altså, de er bare kæmpe, ikke? Og hvis sådan en, man kører ind i sådan en der, så er det bare GG, well played, så er du død, ikke? Så vi snakkede om det, og så kørte vi lidt. Og så lige pludselig, så ser vi sådan, hvad er det, der står der nede for enden af vejen der? Står der bare en kæmpe motherfucking el på vejen. Og jeg mener, det var eddermame stor, altså man er fandme dobbelt så stor som en hest. Står bare med de der kæmpe, hvad hedder det, horn, eller hvad det er, den har. Det er godt nok, altså jeg kan også sige, sådan en der, det gider man eddermame ikke køre ind i. Men det var sgu en ret pushy oplevelse, så rundt til at filme her, det var egentlig bare for at håbe på, at der kom en el ud på vejen, så jeg kunne få det med, men det gjorde det desværre ikke. Dag 3 her. Og vi skal ud og køre off-piste med Søren her. Ned af det her mellem liftene. Men det er kørt meget til, så det er ikke sådan fordi, at det sygeste off-piste in the world. Men det er off-piste, så det håber jeg på, at jeg kan få nogle griner og klip med. Så ja, ses på off-pisten. Kører kraften ned af sort på. Det er også sådan. Jeg er næsten med træ og noget ting. Du benet det spike, synes jeg. Så nu så han kører. Okay, han kører faktisk ned sådan hele skimmel. Er det Rasmus tur? Det er mig. Så. Meget galt. Jeg var kørt ned, Christian. En Christian, we trust. Ja!